Jeg hedder Søren Villette Pedersen. Jeg er 37 år, og jeg er administrerende direktør i Thisted FC. Jeg synes, udfordringen i Thisted FC var utrolig spændende. Jeg er foreningsmenneske langt ind i hjertet, og synes, at der var nogle ting, som kunne gøres bedre. Og det var både på amatørdelen, men i særdeleshed også på elitedelen. Og den opgave synes jeg var utrolig spændende, og jeg vidste, det var en stor udfordring. Det er en stor udfordring, men det er noget, som tiltaler mig meget at få nogle ting kørt i stilling og få det til at fungere på et endnu højere niveau. Og så er vi i fuld sving med at få kigget ind i en mere digital verden, hvor at omstillingen fra den hverdag, som vi kender, og ind i en mere digital form, er et kæmpe parameter, som vi arbejder efter. Og vidste jo, at når man sidder i en smal organisation, så skal man bruge nogle samarbejdspartnere, som ved, hvad de laver, og som man har tillid til. Og derfor var det egentlig meget nærliggende at indgå samarbejde med Compass 360.